Har du selv bygget den? Ja, jeg har selv bygget den sammen med hjælp fra nogle tejer. Fordi jeg havde jo ikke værktøj og ting og sager i hovedet, men ideen det er min. Jeg købte en almindelig motorcykel, og så skar jeg den midt over. Og så købte nogle reservedele, og så har vi fået det flækket sammen til en trehjulet. Brian, lad os køre en tur. Ja. Ja. De respekterer i hvert fald mig nu, fordi jeg har været ude så længe, så de kender mig alle sammen som Brian Wheelchair. Stort set alle tejer i byen ved dem. Jeg ved ikke, hvem de er, men tit så er der nogen, der råber, hello Brian. Vil du forklare lige om hvordan du blev invalid? Jamen det kom i løbet af en nat bare, at en aften, jeg gik i seng, der var helt normalt. Næste morgen, der var mine ben helt følelsesløse. Men jeg kunne stadigvæk gå. Men jeg blev så indlagt, men det blev bare værre og værre. Og så i løbet af 3 år, så var jeg totalt lammet helt. Jeg lam helt op fra armhulen og ned efter. Og en lille smule lammelse i den ene hånd også. Så. Hvordan var det at få sådan en lammelse? Det var noget af en anden liv at vågne op til. Jamen, det er 6,5 år siden, jeg var her første gang på ferie. Og hvad var det, du opdagede der så? Allerede 2 dage efter jeg kom ud, der droppede jeg det halve af min smertestillende medicin. Bare sådan lige stoppet på en gang. Så besluttede jeg mig for, at det måtte være bedre at leve på den måde. Hvis det kunne lade sig gøre. Og så tog vi chancen og prøvede. Og indtil nu, der har det fungeret fint. Jamen altså, fordelene, det er jo livet. Det er, at man kan være ude om aftenen, og så når i Danmark, der sidder jeg bare hjemme og kigger på min computer eller fjernsyn eller sådan noget. Jamen herude, der kan jeg leve livet. Hvad synes du om din motorcykel der? Den synes de meget godt om. Det er tit, jeg får sådan en thumbs up, eller folk, der skal skynde sig at have mobiltelefonen op, mens de kører ude på vejen, og så skal de have mig filmet. Er der 2 motorer i den? Der er kun det er 1 motorcykel, den er bygget af. Og så har jeg lavet bakgear med en startmotor fra en bil. Tejer og trafik. De fleste af dem har ingen kørekort. Ja, jeg har hørt om mange og kender mange, som sidder derhjemme med smerter om vinteren. Jeg forstår ikke, de gider, når der er muligheder for en bedre tilværelse. Så spar sammen i stedet for, og så kom herud i 3-4 måneder om vinteren i stedet for. Det var meget bedre. Jamen prisniveau, det kan du bare se på mit hus. Altså, der er 3 værelser og 2 badeværelser. Stor køkkenalrum, altså stue og køkken ude i et, sådan en stor vinkelstue. Og dejligt udendørs areal med palmetræer og ting. Det er et fint sted. Og det giver jeg 20.000 kroner om året for sådan et hus. Alt inklusiv. De kan ikke forstå, at jeg kan klare mig selv. Og de spørger, hvem vasker dig, hvem hjælper dig i tøj og sådan noget. Jamen, jeg klarer mig selv. Jeg gør selv mit hus ren, og jeg vasker tøj. Og jamen, de kan slet ikke forstå det.